som en spurt. Han kan også vinde i det her gruppe. Det er det. Han kommer til at prøve at sætte noget sus i skørterne op over stigningen. Det kan næsten ikke være anderledes. Det var kommet trygt, Dennis. Vi er jo i nærheden af Moulin Rouge, så... Lige præcis. Han kører igen. Ja. Nyt angreb Jorgensen. Trentin havde læst det. Og igen reaktionen fra Pogacar. Han brænder et par småtændstikker af på det her. Ja, men mand med hele tændskeæsken. Han sidder altså i en gul trøje. Så går det løs. Tak for spids, Pogacar. For sidste gang op på Paris' højeste punkt. Fra bund til top. Ja. Siddende, fuld gas. Pogacar, som vi kender ham. Van Aert er med. Alle er med lige nu. Han må prøve at slide dem op. Ikke af med nogen endnu. Her er han nødt til at tage lidt af gassen rundt i svinget. Alle stadig samlet. Ja, det er nu. Efter den her kurve, så tager den fat. Der var lige ved at være et lille hul nede ved Trentin. De kommer op igen. Ja, den bliver stejlest. Ej, igen gas nu. Han trykker rigtig på speederen, Pogacar. Og hvad sker der bagved? Bliver sat. Ja. Van Aert er med, Ballerini er med, Trentin blev sat, og Jorgensen Han kører på på Roglic. Van Aert angriber kontra. Tager initiativet ud af hænderne på Pogacar. Du har slået et lille hul til Pogacar nu. Og det ser han der. Og så skal han bare fortsætte. Ej, hvor er han ung for nart. Han har ben i dag. Og de er gode. Ej, det er sejt. Rigtig stærkt. Det bliver et forfølgelsesløb nu. I sig selv en sjældenhed, at nogen kører fra Pogacar. Og han fortsætter bare Van Aert. Altså, der er virkelig fart i cyklen. Hold da op et hul, han fik. Stod 5-6 sekunder. Og det går på. Han kører med fuld overlæg nu nedad i Van Aert. Ja, så kan det godt være, at han passer lidt mere på. Ja, præcis. Jeg kan ikke huske, hvornår Van Aert havde sat Pogacar. Der har været omvendt i klassikerne. Eller hvad det er, det er godt for mig, Van Aert selvtid. Det bliver svært for Pogacar at hente ham tilbage. 7 sekunder. Der kom han rundt i svinget. Kunne lige nå at se ham. Det er en god pointe, det der med, at Pogacar skal jo ikke satse hele butikken i sving og så videre nu. Det må sidde et eller andet sted i baghovedet på ham. Men han vil også vinde i dag, så han kommer til at tage nogle chancer. Det er ikke godt for hans ego. Nej, det er det. Han vil gerne hente Van Aert. Det var en magtdemonstration af Van Aert, det her. Jeg kan heller ikke huske, hvornår det sidste er sket. Under kampen. Og sat Van Aert. Pogacar. Det er overtid. Det er 3 år siden. Jeg tror, du mente i år. Det kunne jeg ikke helt fortælle dig. 5 kilometer tilbage af turen. 5 kilometer tilbage af sidste etape af Wout van Aert. Den gamle, rigtig gode Wout van Aert. Det er stærkt svinge. 10 sekunder. Han har spidset blyanten i dag, van Aert. Zo niet goed. Det er rigtig godt til Visma Leasebike.
forkerte skulder. Så forsøgte han. På ben. På en ben. Og vilje. Og så han flyver nedad. Courage. Og så er det. Vaksa bliver hentet bagfra nu. Ja, og det er måske det der, vi taler om, at der lige er taget 2% af hans Ja, så vil jeg få over. Han var det lige så. Det brækker nogle knogler nu i et eller andet dumt styrt. Nej, men han kører stærkt ud fra Fanart. Han er, uanset hvad, så de andre kommer heller ikke tættere på. Og nu sidder Jorgensen på hjul og irriterer de andre på følelse. Han har en for Fanart meget sjælden beskeden sejrsliste i år. Kun én sejr. Tager vi i Giroen. Det er en flot måde det her, han gør det færdigt på. Ja, orienterer sig. For første gang kigger han over skulderen. Og tager lidt af gassen rundt i det næste sving. Det er næsten cykelcross nu. Ja, det er han også god til. Han hører stadigvæk. Kør som med du skal køre. Kør bare. Kør. Og vi har nogle rigtig på Skyshire. Ballerini, Jorgensen og Modic. Veldig godt. Og det er slet ikke, så er det nok 10 år. Og der er mere om. Det er en bladet aktion, det her. Det er en til. Kropsproget, altså der er ild i øjnene. Og prøv bare at komme. Nu har jeg til at sige, det er så godt. Han har virkelig savnet den her. Han har virkelig let efter den her Nå, oplevelsen, der kan ja, jeg bare. et kæmpe skudsættelse. Hun ikke kan genere mig fra Fanart. De var meget glade for den her konkurrencestigning. Og så en kultur, hvordan kan man lige... Der er ikke i går. Det var en dårlig idé. Du skal ikke kigge bag. Og uden at man skal læse alt for meget ind i tingene, så er det jo også et lille sådan signal Altså et til team. UAE Team Emirates fra Lisbeth Isabike. Vi er altså nu. Præcis. Men vi må stadig bare også tage hende af på Bogart. Og bruge i Asuya. Det behøver han ikke at gøre. Jeg tager den af for dem alle sammen. Nå. Han har lagt sin bog på Gacha for i dag. Det kan være, han lader de andre køre om. De resterende pladser på podium. Kører under den røde flamme og ned mod højresvinget på Concorde-pladsen. Det sidste for i dag. Og så kan man sige, at Fanart Det er nok en same skulle have ting. inde på Champs-Élysées, og nu kører han ind hjem. Og så vil jeg det same ting. Så er det... Ja, der tog han noget stress. Og jeg kunne samtidig blive hende. Fremragende aktion og en Så er det alt. flot afslutning på den her etape. Han råber sit glædesråb ud over hele Champs-Élysées. Det var dagen, hvor det gik op i en højere enhed for Wout van Aert. Den sejr, den succes, måske det vendepunkt, han har let efter. Nu er det sjovt, bare den her har så også. Det er flot at komme solo i mål her. Belgiske Wout van Aert vinder sin sejr nummer 51 i karrieren, den anden i år, og hamrer sin glæde ved i styret. Et Tour de France i det her. Jeg føler det Villegård var det minibar på Kora Free. I år, Ballerini bliver 2, og Mohoric 3, og Tadej Pogacar strækker den ene arm i vejret, for her er arbejdet gjort færdigt.
den samlede vinder for 4. gang i Tour de France. Har han vundet? Qual é? Eu dou por Han var god. Det kan godt være, at sprinterne er sure, men jeg synes, det gjorde noget godt, det her Montmartre Joe. At bygge chefen på Visma Lease Bike, der giver Van Aert en krammer. Jeg tror, det er beskidt jakkesæt nu. Jeg har nok råd til at købe nyt. Og jeg kommer forfølgende, det er lige Populær, der spurgte om sekundære placeringer. Tobias Lund kommer i gruppen længere nede. Det er lige vinder den her spurt. Seven, Silsile Gross. 8. 7-1. 9. 48. Double 7. Altså, han var der That is 0-1. han kan ud efter Now